Ja. Ups. Det er lidt kikset nu, men sådan er det. Diverse, subjugated og så videre. Sådan der. Ja, tager vi lige lidt fra oven, fordi det skal man jo også gøre nogle gange. Men vi skal huske på, at vi har en transport-, bygge- og boligminister for lejerne. Han kan jo fortsætte med at blive ved med at være transport og bygge. Men han kan også vælge at gøre noget. Han kan nemlig vælge at gå ind i sagen omkring de her andelsboligforeninger, hvor at, de har en bestyrelse, som på ingen måde gør noget for de lejere, der er der, eller de andre andelshaver. Og hvor det kun er en lille gruppe familie, som styrer og som får lov til at købe den ene lejlighed efter den anden, for så at tvinge og genere de andre ud. Det vil jeg gerne bede hr. Ole Birk Olsen om, nu her, som hvor jeg står i dag her lige bag Christiansborgs bagindgang, om at denne her video, den vil jeg gøre alt for at sende til dig, hvis ikke selv du kan finde den. Men jeg vil også gøre den, jeg laver den her video for at gøre andre opmærksom på, at den er jo helt gal. Den er helt gal, fordi at folk de bliver truet, selv dem som, som er de her formandsposter, de bliver truet af de her familier, som, som går helt amok og går på dem og truer dem med at myrde dem faktisk. Og vi kan spørge sig selv, er det sådan, vi skal have, og er det sådan, det skal fortsætte her i dagens Danmark med den form for trussel og korruption, fordi at loven er, som den er? Eller er det grundet, at vi skal til at have en ny form, og vi skal til at have nogle nye regler? Det er spørgsmålet. Ellers så ved jeg, at jeg lavede en tidligere, det omhandler jo så EU, og der er man godt i gang, jeg er selv godt i gang, fordi hvis man ikke som bygge-, transport- og boligminister for lejerne kan se at få fingeren ud og gøre det, der skal gøres, nu når alle de andre på en eller anden måde godt kan finde ud af det. Jeg skal ikke kunne sige, hvilken mening der enten er om den ene eller den anden minister, men det ser i hvert fald ud til, at der er nogle af dem, som kan finde ud af det, så det er lidt underligt. Og man kan sige, jamen jeg skal lige komme fra start, og jeg skal lige, jamen så må du også besvare de mail, der kommer til dig, fordi det kan vi jo se, at det har du heller ikke gjort. Så spørgsmålet er, hvor længe du skal sidde. Spørgsmålet er også, om vi ikke snart skal til at og se, at der kommer en ny minister, men at der i hvert fald kommer nogle krav nede fra EU, der så vil gøre, at uanset hvad, så er politikerne nødsaget til at markere ret, fordi vi kan ikke have denne her form for korruption, som er i det her land, og som forefindes i samtlige andelsboligforeninger, hvor der er lejer. Det var alt for nu. Jeg håber, du har en god dag derude. Sidst, men ikke mindst, pas på dig. Hej.